TV som tekniker. Ene mand over og uden fejl. Ja, Lennart er god. Han er edder. Det var også derfor, han er på Pixel TV. Jeg kan huske første gang, jeg mødte Pixel TV i løbet af det her stream her. Første gang, jeg mødte Lennart, et lille, spæd, kid, usikker, kom med små... Han vandt engang en pris som vores medarbejder. Det var en lille... I dag kommer der en stor, stærk mand, der styrer en produktion med hårdhånd. Misbar stor. Et iskoldt overblik. Ja. Over, ja. Og man kan klart se, at han har outshined Thomas i dag. Ja, ja. Kølig type. Ja. Ja, ja. Og Thomas, han er virkelig eksempel på den ansatte, der kommer ind til chefen og siger, hvad vil du gerne om 3 år sidde i din stol? Ja, ja. Wow. Jeg har jo ikke... Dog, på den måde, jeg går ikke gået igen til nogen chef, jo. Rigtig. Nej, okay. Vi er begyndt. Men det er fordi, det ved du selv. Det der med at starte sit eget, så behøves man ikke stå til ansvar overfor nogen andre. Tænk, hvis du skulle stå til ansvar for nogen, og der var nogen, der skulle sige til dig... Ej, det ville aldrig, det du aldrig gået. Det er ikke grund til, at jeg er selvstændig, det er, jeg ikke kan få et arbejde nogen steder. Ja, præcis. Det er også det der med, det skal man altså ikke undervurdere. Det der med at blive selvstændig. Nej. Det gør man jo, fordi man tænker, jamen så er der jo ikke andre, der skal bedømme mig. Men man kan så også sige, en del af det at være selvstændig er også, at man netop laver de her træk her, hvor man har arbejdet 48 timer i træk. Der er meget arbejde i det her. Og mindst lige så vigtigt, at kunne motivere den her super her, hvor Nadia er et drømmeeksempel, til at arbejde konstant. Hele dit crowd der har været super til at arbejde lang tid. Hvad hedder hun? Ja, også seerne. Ja. Men der er også, hvad Nadia, hun skulle på et eller andet... Der kommer... og der vil jeg gerne sige, Mark, hvis du stadigvæk ser med... Nu vær med det her fucking kamera der. Jeg gør slet ikke det der kamera der, kører. Det er genialt. Mark, hvis du stadigvæk ser med... Nede fra... hvor var han? Han er sgu det i Amsterdam, altså. Nå ja, det er rigtigt. Hvis du har spist kager dernede, fjern den kameravinkel. Hvis du har spist, idiot, altså. Hvis du har spist kager dernede i Amsterdam, så er det nu, du skal trække dit CEO-kort og skrive, gør det. Gør det. Gør det. Jamen, så jeg skal da få noget, jeg skal da vinde noget, jeg skal da ikke bare gøre det. Kan vi give ham noget? Du skal give noget af dig selv. Jamen, kan det kan er vi der. Give ham noget? Noget? Ja, det ved du, hvordan er, Nadia. Hver eneste dag... Hvad fanden sker der nu, der lige pludselig sådan lidt? Nu spammer de bare med det der beatbox. Øj, ja. Der står det igen. Der kan du se. Der, det er beatbox. Det er internationalt beatbox-tegn, det der. Ja. Der. Beatbox igen. Thomas, bum. Kan godt mærke, hvor det er. Men jeg skal ligesom vinde noget. Jeg skal ikke bare gøre beatbox det. Igen. Så er en idiot, jo. Der var det igen. Det der, var. Hvad for en? Men jeg kan stærne til at stille mig aldrig over igen, når du gør det der lort der. Fordi det er en idiotisk måde. Det var sødt. Den der har jeg hørt før. Ja, er du model? Vil du med på hotel? Hvor fanden er jeg har hørt det? Prøv lige at høre, er der, hvad hedder det? Ja, det er gulddrengen. Der var en, der skrev, at de skulle på et eller andet Rock Nielsen. Rock Nielsen er et godt sted. Er det det? Ja, det er. Nå, men jeg så bare, du ved, vi spurgte før, er der nogen, der skal i byen? Så var der en, der skrev Rock Nielsen. Findes det stadigvæk? Se lige der, Thomas, kan du stå for det der? Ja. Nej, der står beatbox og gave til min datter. Den er, jeg kommer aldrig over at stå igen til. Jeg kommer aldrig til at lave det, når du står der, og du kæmmer ikke indstillet på en rigtig måde. Nej, lad os ud med ham nu. Jeg kan gerne nok fokusere på, hvem skal vinde den her. Den her gang gør vi det lidt sjovt. Det er kommer sådan, der slik fra supporten nu? Er det slik fra supporten? Han er finde. Han forstår det ikke. Han er finde. Nu FC Kaksi. Prøv at se, nu står der en finde og en russer og snakker sammen. Nej, de snakker, de siger vodka. Nå. Vodka? Vodka. Ja, vodka, ja. Det er sjovt. Vores CEO, han er også sammen lige nu. Ja. Er der nogen, der kan huske, hvad den hollænder, der var med i Drengene fra Angora, i deres... Ja. Cykelholdet. Yeah. Jeg kan godt huske det, men jeg må ikke sige det vel. Hvad han hed. Skriv derinde, så vinder du den her. Mark Nielsen skriver, Nielsen er hvad? Her. Nielsen. Nå, Mark Nielsen er her, ja. Jamen, det er han, der spiser kager, de har dernede, tror jeg. Nå, ja. Ja, du ved, det bliver mig så lidt. Ja. Du har fået, men hey, hvad sker der med supporten? Skulle komme med slik til os. Supporten skulle komme med slik til os. Vi kan ikke, vi er gået ned på sukker. Vi er gået ned på support. Sukker, ja. Ja, jeg går ind og tænker, om vi stadigvæk har folk med os. Jeg synes, at... Der er mange, der ser med stadig. Nu er der en af dem, der bliver filmet... Det er support. Lasse, han skal også gøre det, gør det. Jeg skal gøre det på den tidspunkt. Jeg skal bare finde ud af, hvorfor altså, der skal være en anden... Hvorfor skal I lige gøre det? Prøv lige at komme med en rigtig god grund til, hvorfor det er... Jeg synes, der var en Nilo, der var med på billedet. Ja, eller også, så skal I også gøre noget. Eller så skal jeg vinde en præmie eller sådan noget. Altså, der skal være noget. Så skal du vinde noget nu, fordi du skal give en del af dig selv. Det er ikke okay. 11 timer næsten. Du har ret. Thomas, hvad ønsker du dig til? Lort. En lort? Okay, det kan jeg nemt hjælpe dig med. Det kan du få. Nej. Du sagde, du ønskede dig lort i hul. Jeg har kun fået spandevis af lort held i hovedet af dig. Ah. Jo, du har sagt mange dårlige ting til mig. Okay, vi kan lave et... Giv mig den der. Jeg har en opgave til dig, Thomas. Hvis nu... Så får jeg en terning. Nej. Hvis nu... Jo, det var det, du siger. Okay. Det skal også godt være. Det var... Hvis nu du kan samle den her
Det kan jeg ikke. Hvorfor skal jeg gøre noget for ikke at gøre det? Nej, nej, du, så kan du vinde noget jo. Hvad kan jeg vinde? Hvad kan jeg vinde? Okay, det vil jeg gerne. En god præmie. Ja. Samtidig med, at du beatboxer. Nej, det er også dumt. Men jeg synes, det var sjovt at se, om du kan samle her. Fordi det er faktisk sjovt, hvis vi tager en konkurrence om, hvem samler en side først. Det kunne være rigtig, rigtig okay, sjovt. Okay, så vil du den her. Så vil den her. Mm. De er nemlig også, de er også for udsalg, dem her. Det er her. Mega svært. Ja, er det ikke lige svært? Vi har en masse her, Pete. Okay, hvor, den tror jeg, du åbner. Hvorfor er det, folk skriver det var ikke konkurrencen. Jeg skal se. Hvad vandt man egentlig der? Allerførste vandt med den der. Allerførste, der skrev. Pim, jeg har her i. Jeg skal bare lige være sikker på, jeg prøver at se. Hvad hedder det? Elsker jeres live, som jeg har set. Det allerførste, jeg har, det er ham her, der er på nu. Det er Michael Bjørn Sørensen. Du er det allerførste, der var i vores... Imani har set med i 4 timer. Du har timer. Vundet den her automatiske en her, og du har vundet en. Du skal skrive en besked ind til Jakob, som sidder herover, og det går du med direkte på, ind på vores Facebook-side, så vinder du den her. Kan vi ikke lige få den gule knap? Vil du have den her også? Langt i siden. Nå, du vil gerne have åbnet den der. Ja, okay, vi står i Jomfru Anegade. Det er en scene, der udspiller sig i Jomfru Anegade senere i dag. Og man må da ikke gå rundt med flasken, må man det? Ej, det må har du købt en hel flaske, Jørgen Risgaard? Det er hele flaske, det er ens, man kan få. 300? Det er jo ens, man kan få. Ej, for helvede! Hvad har du givet for den? Jeg kan give 400. 400? Var der sodavand til, eller? Hvor mange sodavand? Kan man købe sodavand også? Hvor mange sodavand fik du med? Nej, det smager godt nok af lort, det her. Ej, for helvede. Har du bare drukket direkte på flasken? Det skal man ikke. Nej, for helvede. Man deler. Du kunne få sodavand med. Du skal dele med Nadia. Du er her, og jeg drikker der. Ja, for helvede. Er det et dårligt skuespil, det der? Ej! Folk tror, vi er pisfulde. Hun tog direkte til munden, jo. Ja. Men Man kan bare høre maskinerne. Man kan bare høre maskinerne bagved. Det var bare som sindssygt hernede. Der var en, der skrev, du skulle beatboxe. Oh, nej, se nu der. Thank you. Hvad var det for en sæde, der kom? Okay, look, this is... Come on. This is Nilo. Yeah, this is Nilo. We changed a little bit to English. Mangler han en kæreste, måske? Oh, wow. That's a good one. Yeah. Ligesom du sidder med Nilo, du want a glass of wine? Han er en fyr, han ligner klar, så han bare med lyst over. Har vi et glas til Nilo? Nilo, jeg forklarer lige, I just explain to the viewers, hvor jeg er. Nilo arbejder i vores finske kundeservice, hjælper vores engelske kundeservice, så er han analytiker, you're an analyst, og så arbejder han med vores affiliate marketing program. Det betyder, at alle de her banner og reklamer, I har set rundt omkring, for vores sindssyge Black Friday, er Nilos ansvar. Så kommer han med en sædel her, og prøv lige at se, hvad der står på den. Nu vil du gerne zoome ind uden Thomas og Borg. Det her, det er... bum! Ja. 1093 chats har været på chatten i dag. That's a new record, right? Yeah, that's a new record. Det er supporten, vi snakker om. Bare and, we have a guy called Martin sitting out there. Yeah. This guy alone took 417 chats. Yeah. That's about 40%. You need a glass of wine. Where's Martin? He is still answering emails. He is. Like a true champion. The thing is that... you don't understand Danish. Yeah. Kun lidt. Okay, oj. Så vi kan godt, hvis jeg siger noget hurtigt, så fatter du intet. Om det tager meget hurtigt, jeg forstår det. Ja, det gør jeg. Altså, han mangler seriøst en kæreste. Det kan være både en mand eller en kvinde. Det er faktisk ligegyldigt. Men han mangler en at holde af. What he's saying is that you really need a girlfriend, and it has to be a boy. Are you single? Der fik jeg bare et også. Så hvis der er nogen, der skal, man for helvede. Hvad er det her? Er det seriøst egentlig? Er det et livestream, vi laver lige nu? Det er det altså. Men skål. Pia. Ja, men skål. Er det sikkert? You learned something. And you live in Aalborg? Yeah. The problem is he's really intelligent. And he's like this close to getting fired because he's much more intelligent than us. So, no. He's a good guy. Not intelligent enough to get a raise. Oh, that's true. Music. That is super. Skål. Skål. Oh, you have the thing for the music. But it's really nice for you. It's good wine, right? We have it on sale on Kusjop. This is actually really nice. Den er rigtig god, den her. Ja, skål. Which camera is okay. Skål. Du! Normal day. Hvordan? Det er Nilo Peter, det er på normal dag, der har vi 200 chats inde på siden, så det er altså en femdobling. And you should think that it's a little more easy today, because... It's been really relaxing. It's been a really nice day.
Was everybody nice? You know, yeah. Everybody in a good mood? Yeah. Everybody.